Hej, velkommen til Flemmings Lækkerier. I dag der skal vi bage en nøddekage med marcipan, eller vi skal ikke, jeg skal bage, og I skal kigge på. Og nu piber det herovre, og det kommer jeg lige tilbage til. Fordi herinde ligger der hasselnødder, som jeg har ristet. Hasselnøddekerner. Nu stiller vi lige lidt den derovre. Det var blevet lidt varmt. Det er simpelthen nødder, jeg har knækket, så det er ikke nogen, der har købt. Og derfor, eller det er de, jeg har ikke stjålet dem, men de er ikke købt uden skal. Og det vil sige, så rister man dem lige. Og som I kan se her, så er det altså nemmere at få skallen af, når de lige er blevet ristet ved et par 100 grader. Nu lukker vi til her. Og så skal de simpelthen bare masseres godt og grundigt. Det bliver det spændende at se. Og langt de fleste af dem er der. Og dem tager vi så lige og smider heroppe i. Au, de er da også blevet varme. Dem, hvor det ikke er gået helt af, der kan man sådan lige nuller det meste af det af. Men skulle der være en lille smule, så gør det altså heller ikke noget. For i den kage, jeg skal bage i dag her, der er også chokolade og sådan noget, så det falder ikke op, at der lige er en lille smule skal, og kan man også sagtens spise. Så er det altså bare en lille smule varm pille lige nu. Så tror jeg, vi er ved at have det meste med. Der var lige nogle stykker her, der ikke var for gode. De skal selvfølgelig ikke med i kagen, og det får man jo så lige kigget efter ved samme lejlighed. Det her, det kan jeg gå ud og ryste ud i haven senere. Men her har vi altså hasselnødder, og dem skal vi have blendet. Jeg har stillet smør ud til opblødning her. Og så har jeg haft marcipan i fryseren, og det er fordi, det skal rives. Kommer vi tilbage til dem lidt. Men nu skal vi lige have blendet dem her, men ikke dem alle. Nu skal jeg jo lige se. Der skal faktisk 180 gram af de her hasselnødkerner. Det er altså stadigvæk meget varmt. Det kunne så godt være nøjagtig. Sådan. Helt præcis 180 gram af dem her. Cirka det halve af dem skal males til helt fin mel. Og det gør vi i... Gør vi i den her, hvor delene faktisk lige er i opvaskemaskinen, så jeg dykker lige ned efter de dele, der skal bruges her. Alt det der var uden lyd, har jeg lige fundet ud af, fordi jeg ikke taget stikket i igen. Sådan er det, men altså, nu er jeg altså blevet malet til mel. Det var det, I så der, hvor der var helt stille. Og som jeg også sagde før, så duftede det dejligt af Nutella. Så der er åbenbart rigtige nødder også i Nutella, eller så har de bare fået en aroma i. Nu skal vi have reddet det her marcipan, som har været i fryseren. Det skal nemlig i vores kage. Sådan. Og det skal jo piskes sammen lige om et øjeblik, det her. Derfor så er det her jo bare for at få noget mere luft ind imellem marcipanen, så den er nemmere at piske sammen. Nu skal jeg lige have skyllet fingrene, og så går vi i gang lige om et øjeblik. Ja, vi kom jo lidt pludselig i gang med den her kage, fordi jeg havde ikke lige opdaget, hvor langt fremme nødderne var, altså da de skulle ristes. Nu har jeg gjort resten klar her. Det her mel, vi fik lavet før, af hasselnødderne, det har jeg puttet i en skål, for vi skal lige have de sidste hasselnødder her hakket groft. Det vil sige, de får bare lige sådan et par hurtige ture i karusellen her. Lad os lige kigge til dem. De skal lige alle sammen hakkes. Det kan faktisk godt være, at det havde været nemmere at hakke det med en kniv, ligesom jeg har gjort med chokoladen her. Men skidt med det. Så.
Nu er der sådan en blanding af små og store stykker i her. Og det slog mig lige, at det er måske ikke så lækkert i en kage. Nu er det bedre. Nu har vi groft hakket mandler, sludder, hasselnødder her. Og der skal næsten det hele i kagen. Fordi lidt skal vi bruge til pynt. Sådan, ned i den hemmelige skuffe. Så har vi her selvfølgelig rørfadet, og der skal vi have marcipanen i. Det hakkede marcipan. Og så skal vi have smør i. Skulle lige være sikker. Og det er meget blødt, det smør her. Det skal det også være, ellers er det ikke til at røre ud. Og det er 200 gram. Det er jo lige, hvad der er i sådan en pakke nu om stunder. Gamle dage var der 250 gram i. Prisen har ikke ændret sig så meget. Det kan man jo så fundere lidt over. Det skal vi ikke nu. Væk med det der. Og sukkeret. Og det er altså rørsukker. Og når man dufter til det, så kan man dufte, at det har sådan en anden dyb undertone. Men det er stadigvæk sukker. Så man skal ikke lade sig narre. Det er ikke nogen slankekage, det her på nogen som helst måde. Vi putter sukkeret i. Og de her ting skal så altså piskes sammen. Nu ser vi lige, hvordan det går, og så skal der efterhånden, mens man pisker, skal der de her fire æg i. Så lad os se. Altid en god idé at sætte strøm til. Og her skal man altså lige skrabe ned af kanten indimellem, kan jeg se. Yes, så putter vi det ene æg i. Og belært af erfaring, så slår jeg det ud i en skål. Og så over i kagen, så man lige kan holde øje med, at der ikke kommer alt for meget skal med. Kalk er godt, men ikke på den måde. I med det første. Klar med det næste. Og der var forresten en, der skrev til mig, hvis jeg puttede lidt vand på fingeren. Så lad os se, om det hjælper. Så skulle det være lige til at få op. Sørme så. Tak for det tip. Nu putter vi det næste æg i og pisker til. Så skal vi lige have skrabet ned af kanterne, fordi det sætter sig altså godt op af kanten det her. Det vil det også gøre. Nu viser jeg lige, hvordan det ser ud hernede i, mens den kører. Og vi lader den køre så længe, at den bliver sådan rigtig luftig og lækker, inden vi vender nødder og chokolade i. Og som I kunne se på det der lille klip, så efter æggene er kommet i, så sætter det sig altså ikke op af kanten mere. Til gengæld er det godt nok blevet en rigtig lækker masse. Helt masse. Så jeg tror, at vi lige siger, at det får lige et øjeblik mere. Sådan. Og jeg har gjort en springform klar med bagepapir i bunden, og så er den smurt med en lille smule sprayfedt. Men nu skal vi have hele den her melblanding i. Det er første gang, jeg bager den kage, det er derfor, jeg lige skæler lidt til opskriften ind imellem. Og der skal vi altså have lidt af det her i, så gemmer vi resten her til at drysse ud over kagen, når den skal pyntes. Og det vender vi i sammen med det her chokolade. Chokolade må man aldrig lade gå til spil. Ja, okay, noget af det må man godt, kan se. Så vender vi det helt forsigtigt, så vi ikke ødelægger noget. Indtil vi har sådan en nogenlunde homogen masse. Der er ingen mel i den her kage, så jeg forventer mig sådan en mazarin-agtig, meget tæt kage. Det vil jo passe perfekt til f.eks. et stykke is, eller måske bare som sig selv, det kan vi jo se. Simpelthen. Så skal det over i springformen her. Så. Og så skal den simpelthen fordeles ud i et jævnt lag.
Og eftersom det er første gang, så ved jeg jo ikke, hvor meget den af sig selv vil flade ud. Derfor gør jeg mig lige lidt umage med at gøre toppen lidt pæn. Det gør det nemmere, når vi senere skal pynte den. Jeg har det hele med. I hvert fald så meget som muligt. Nu skal den i ovnen, der jo er tændt herovre på 180 grader. Og det skal den i 45 minutter cirka. I hvert fald indtil den har sådan en rigtig lækker gylden overflade. Så det kigger vi på om 3 kvarter. Nu ryger den i ovnen. Sådan. Og imens den er i ovnen, så skal jeg først have ryddet op, og skal jeg stille noget chokolade i vandbad til langsomt at smelte. For det skal vi jo bruge til at pynte kagen med. Men det er først, når den er kølet af, så der er god tid til det. Jeg tror, det er vigtigt, at jeg lige får styr på køkkenet. Nu er der 6,5 minutter tilbage af bagetiden. Og jeg synes, den begynder at have en god mørk overflade, så nu tager jeg lige og stikker en kniv ned i kagen, så vi lige kan se, hvordan og hvorledes. Ja, der er i hvert fald ikke noget, der hænger ved. Så jeg tror, vi siger, at det var det. Det er jo altid vejledende også, fordi at det er forskellige forhåndsovne. Nu behandler jeg den lige forsigtigt. Jeg forventer... Bum. Jeg forventer, at kagen den nu vil falde lidt sammen. Og det tror jeg også, at den gør, men det vil vise sig. Nu skal den i hvert fald stå på køl, indtil den er helt kold. Så der går nok lige et par timer, og så er vi tilbage igen. Så skal den pyntes. Nu har vores nøddekage med marcipan her, den har så hvilet natten over ude i udestuen, hvor der som sagt før er dejligt koldt. Og nu skal den så ud af springformen. Jeg har smurt springformen inden, men jeg er altid lidt i tvivl, derfor så kører jeg lige en kniv helt forsigtigt rundt i kanten af springformen. Et par gange, så vi er sikre på, at den slipper. Hvis man sådan trykker kniven lidt op mod kanten af springformen, så tror jeg, har været rundt en der halvanden gang. Vupti! Så slap den fint. Her har vi så altså nødkagen, som den er. Man kunne jo i bund og grund godt bare skære den i stykker sådan her og spise den. Jeg synes godt lige, at den må se lidt festlig ud. Så nu skal vi bruge smeltet chokolade. Det er her. Og en pensel. Så prøver vi at føle lidt på her. Og kagen er jo kold, så jeg forestiller mig, at det skal gå rimelig tæt her. Det skal det også. Og ja, det sviner lidt ud på bordet, men sådan må det være. Det jeg går efter, og grunden til, at jeg bruger den her gummipensel, jeg har her, det er, at jeg kan godt lide de der striber, det giver. Lidt ligesom en træstamme, eller hvad man nu kan forestille sig, det skulle ligne. Slutter af med at køre i samme retning hele vejen hen. Altså lige se, jeg kan se, der mangler nogle steder endnu. Så må der også godt være et ordentligt lag på. Om ikke andet, så kan man da se, at jeg har været i gang. Chokolade over det hele. Så kører vi lige slutturen henover. Sådan der. Og så inden det størkner, drysser vi den lige lidt med hakket hasselnødder. Sådan. Så synes jeg faktisk, det er fint. Nu skal den så lige køle af, inden vi skal prøve at skære et stykke ud af den og se, hvordan den ser ud indeni. Nu har chokoladen sat sig. Det er størknet og blevet til et hårdt lag. Det gør selvfølgelig, at man lige skal trykke lidt nænsomt i starten, så man ikke ødelægger det hele, når man skærer en skive ud. Men altså dekorativ, det synes jeg i hvert fald, den er. Jeg kan godt lide de der striber, som sagt, den får, når man pensler chokoladen. Og det kan man kun, hvis kagen er kold. For havde kagen nu været varm, så havde chokoladen jo ikke sat sig i de striber, så er den jo flyttet ud. Så det hele hænger sammen. Nu skal vi til det spændende. Vi skal se, hvordan kagen ser ud indeni. Se nu der. Ah, spidsen kom ikke lige med. Men det er altså sådan en mazarinagtig nøddekage. Rigtig lækkert. Den der nødde der. Det er faktisk ikke særlig svært det her. Det tager noget tid med afkøling og sådan noget, men der kan man jo så lave noget andet. Nu prøver vi lige at se, om ikke vi kan redde den. Det kunne vi. Det kan vi. Sådan. Og ellers så gør det jo heller ikke noget. Det er hjemmelavet, og det må det også gerne være. Opskriften
den er lige nedenunder. Gå i gang med det. Du vil ikke fortryde det. Og så husk lige at abonnere på min side, så går du ikke glip af en eneste opskrift. Det samme skal du jo gøre inde på Facebook, finde Flemmings Lækkerier, så går du ikke glip af alt det lækre, der kommer. Ellers er der vist bare tilbage at sige god arbejdsløst og velbekomme.